Volvo har et godt produkt, og vi har prøvet andre, for ligesom at understrege, at de har et godt produkt. Jeg samarbejder med Volvo i dag, for jeg synes, de har nogle gode og fornuftige produkter til nogle rimelige priser, samt ikke mindst har de nogle glade og entusiastiske medarbejdere, hvor jeg føler, at jeg får svar hurtigt og kvikt. Jeg føler mig godt behandlet. Volvo har nogle gode produkter, som er pålidelige og er service-minded, og vores kunder efterspørger også Volvos produkter. Vores maskinfører, de ønsker at køre Volvo. Det gør de blandt andet på grund af førerfaciliteter, nemt daglig vedligeholdelse og driftssikkerhed. Det er fordi, det er en virksomhed, giver råderum. Det er et stærkt produkt. Det er en masse gode kollegaer. Og så er det en virksomhed, der står stærkt i dag, som jeg også formoder, at det vil den også gøre i fremtiden. Jeg arbejder med Volvo, fordi jeg synes, at det er en god produkter, vi har, og det er et godt sted at være, et godt firma, hvor vi er meget på forkant med tingene, og det er virkelig professionelt. Vi kan måske være lidt bedre til at komme hurtigt, når vi har brug for service. Volvo kan være gode til at præsentere deres produkter, de nye produkter, de har, fordi det er klart, at som udlejer er det vigtigt for os, at vi er først med det sidste nye. Jeg kunne ønske, at de havde kortere tid udrykning i akutsituationer. Og så kunne jeg ønske mig, at man havde en bedre kommunikation med værkfører i forbindelse med reparationer. Være mere fremadrettet forstået på den måde. Synlighed og service, det er en måde at gå fremtiden i møde, så kunderne gerne vil have mere med os at gøre, end de har i dag. Så samspil mellem Volvo og kunder, tror jeg i fremtiden bliver meget, meget vigtigt. Vi er bedre til at servicere folk, eller vores kunder der, og bedre til at lytte til, hvilke behov de har. Og derigennem hjælpe dem, og de også hjælper os selv med at få en bedre hverdag. Så jeg mener faktisk, at de gør det rigtig godt, og jeg har ikke lige nogle punkter andet end måske er meget hurtigt på aftrækkeren, så hvis man lægger en besked på en telefonsvarer, eller man har en forespørgsel, en prisforespørgsel eller lignende, så ønsker jeg et svar meget hurtigt. Også måske, selvom det ikke lige umiddelbart fører til en handel, så vil jeg gerne have et svar på min forespørgsel så hurtigt som muligt. Det er vigtigt for mig, men ellers føler jeg mig godt behandlet. Vi skal have fart på. Vi skal komme med nogle idéer til, hvordan vi håndterer den her nedgang i markedet, som vi alle sammen er ramt af. Og der skal tempo på, og derfor så faldt jeg for konceptet, som netop er præget af et højt tempo og stor innovation. Og det er grunden til det. Men altså for det første har det været vældig sjovt med sådan en blandet gruppe. Nu er jeg så kunden i den gruppe, og det har været sjovt, hvor enige vi egentlig var, selvom vi havde forskellige indgangsvinkler til det. En gang imellem lidt sørgeligt, at vi var så enige og lidt overraskende. Men det har været en meget positiv eftermiddag, også i forhold til det, jeg spekulerede på, da jeg kørte herover, hvad fanden det var, jeg var på vej over til. Så har det været særdeles godt. At priserne måske på reservedele eller ydelser og ting og sager, det løber, vi bare sidder stille, og så vi bliver overhalet indenom af folk, der sælger perlestensmekanikere og folk, der sælger uoriginale reservedele, for de bliver jo stærkt i den situation, vi er i lige nu, hvor kunden har tid til at sidde og nærlæse regningerne. Hvor kan jeg købe det billigere, og hvorfor køber det hos Volvo, skal få det billigere? Men når det går stærkt, så sidder kunden ikke og holder øje med de ting. Det er mest det, vi har arbejdet med. Vi arbejder med ideen om at styrke vores stærke sider, og vores stærke sider af vores medarbejdere.